Hej. Det her, det er 5. dag på Serpil. Michelles og Annas projektduo, og hvad har vi lavet? Ikke en skid. Ikke en skid! Nu står vi her, eller sidder, eller hvad her, og vi skal filme interviewet Serpil /Hiba med burka. Der er fugleklatter på. Og det gør vi her. Serpil, hun er fin nok til det. Jeg er god til det. Og Michelle, hun filmer bare. Men... Ej, luk din. Luk din røv, skulle du sige? Nej, ikke noget. Og ja, det er simpelthen det. Det er fredag. Partyfredag. Vi får 02. Nej, det var Anna. Det var ulækkert. Oh my god. Ja, med hovedet. Jeg får en bulevold. Ej, seriøst, det var bare... Det var ikke bare dårligt videopladset. Jeg får ikke lækkert. Kom nu. Ej, det er lidt sjovt, hun skal være en burger. Og jeg er klar til det her. Hvad er en god muslimsk krone for dig? Hvad er i dine øjne en god muslimer? Man kan ikke sige muslimer. Eller et femte godt. Man kan ikke sige muslimer, så er der en god muslim. Ja, der er en god muslim, okay? Hvad er en god muslim for dig? En god muslim er en, der adlyder... Ej, eller måske det der, man lige så det var en god musik, og en der... Hvorfor griner du? Det er fint. Det er bare så plat. Okay, jeg skal ikke kigge dig i øjnene. Okay. Hvad er en god muslim i dine øjne? En god muslim er en, der adlyder... Hvad griner du af? Hallo. Hallo, det klør i min Det ligner præcis sådan en der burkafucker der. Det er en burkafuck, okay? Just to keep a moving. Jeg er sulten. Jeg har ikke lyst til... Jeg skal have pizza slice, jeg skal have pizza slice. Jeg har lyst til pizza slice, så tror jeg, det er løgn. Pizza slice, pizza Hej, mit navn er Hiba. Jeg er en muslimsk pige fra Iran. Jeg har 3 børn, som hedder Ertan og Erna. Fordi at det skal Jeg vil nu møde den muslimske Hilba, der var det. Hiba. Hej. Mit navn er